I har en minut til at komme ned alle sammen og forlade stedet frivilligt. Laver du mic check? Den, der ikke forlader inden for en minut, de bliver anholdt på politiloven. Indtil det her bliver ryddet, og så bliver det selvfølgelig løst bagefter. Jeg vil opfordre jer til at forlade stedet inden for det her minut. Okay, vi skal have trukket tiden, og så skal vi have lavet det der... Undskyld, jeg hørte det heller ikke ordentligt. Det er godt, men I får et minut til at forlade stedet her og forsvinde herfra, mens det bliver ryddet. Vi er ked af det. Forsvundet inden for et minut. De bliver anholdt på politiloven. Vi kan desværre ikke samarbejde. Vi er frie, naturlige mennesker. Jeg kan personligt ikke anerkende denne lovgivning. Ivo, mic check. Hvad er politiloven? Mic check! Mic check! Kære medborgere! Kære medborgere! Verden ryster i sin grundvold! Verden ryster i sin grundvold! Vi står over for en bundløs krise! Vi står over for en bundløs krise! Som hastigt er i færd! Som hastigt er i færd! Med at hive os alle sammen med ned! Med at hive os alle sammen med ned! I en hidtil uset menneskelig tragedie! I en hidtil uset menneskelig tragedie! Der er brug for handling! Der er brug for handling! Nu! Derfor vores aktion! Derfor vores aktion! Occupy en global bevægelse! Occupy en global bevægelse! Vi er et talerør for den tidsånd! Vi er et talerør for den tidsånd! Der nægter at vende det blinde øje til! Der nægter at vende det blinde øje til! At verdenskriserne stiger i omfang! At verdenskriserne stiger i omfang! Samtidig med at vores forskellige folkelige medindflydelse svinder ind! Samtidig med at vores forskellige folkelige medindflydelse svinder ind! Vi har mistet tilliden til! Vi har mistet tilliden til! Det etablerede system! Det etablerede system! Underliggende interesse i! Underliggende interesse i! At iværksætte de nødvendige forandringer! At iværksætte de nødvendige forandringer! Der er påkrævet! Der er påkrævet! Og vi nægter! Og vi nægter! At affinde os med Folketingets spind! At affinde os med Folketingets spind! Studehandler! Studehandler! Falske løfter! Falske løfter! Og i det hele taget! Og i det hele taget! Den umenneskelige casinoøkonomi! Den umenneskelige casinoøkonomi! Hvis interesser politikerne tilgodeser! Hvis interesser politikerne tilgodeser! Occupy! Occupy! Er en ikke-voldelig folkebevægelse! En ikke-voldelig folkebevægelse! Der vokser dag for dag! Der vokser dag for dag! I takt med at flere mennesker indser krisens alvor! I takt med at flere mennesker indser krisens alvor! Og nødvendigheden af bevægelsens fremgangsmåde! Og nødvendigheden af bevægelsens fremgangsmåde! Vores metode! Vores metode! Tager udgangspunkt i! Tager udgangspunkt i! Folkets grundlov sikrede forsamlingsfrihed! Udvidet til pladsbesættelse! Udvidet til pladsbesættelse! I hjertet af det offentlige rum! I hjertet af det offentlige rum! Med indbyrdes oplysning! Med indbyrdes oplysning! Og konsensusdemokrati! Og konsensusdemokrati! Bestræber vi os på! Bestræber vi os på! At befri derne! At befri derne! For deres ideologiske spændetrøje! For deres ideologiske spændetrøje! Og sammensætte dem på ny! Og sammensætte dem på ny! For at skabe et bæredygtigt samfund! For at skabe et bæredygtigt samfund! Jeg kan ikke se. Læs videre, læs videre. Læs videre. Kom. Du skal være sød og komme op i tøjet. Modtaget! Hold lige noget stille og roligt, så du ikke kommer til skade. Jeg kan desværre ikke samarbejde. Jeg vil ønske, at jeg kunne. Det er bare for din egen skyld. Så nu må vi... Kan I nå hans ben? Københavns Kommune! Københavns Kommune! Anklager lejren for! Anklager lejren for! At være en skamplet på pladsen! At være en skamplet på pladsen! For din egen skyld, så samarbejder. Vi anklager deres undertrykkende fremfærd! Vi er en gang til! Vi anklager! Ja, jeg har den her. Jeg har den her. Bare roligt. Ja, jeg skal nok komme op. Ja, jeg hopper ned. Roligt. Selvfølgelig, selvfølgelig. Tak for venligheden. Tak for det. Tryk kameraet.